action. Godmorgen og velkommen hjem til mig, og velkommen til Morgen TV. Det er så blevet tirsdag den 23. april, klokken er lige ved at være 9. Jeg har fuldført min YouTube-challenge, ikke at købe noget 20 dage. Og det vil den her video også hedde. Yes, det er altså tirsdag den 23. nu. Og der skulle komme nogle YouTube-penge på torsdag eller fredag. Jeg regner med cirka, at jeg kan handle med for 400-500 kroner for mit YouTube-penge. Jeg skal jo gemme 1000 kroner. Jeg får lidt over 1900 med YouTube-penge, og jeg skal give dem 1000 til min opsparing, og jeg skal have så jeg taget 1000 fra min opsparing, nej 500 nu. Jeg har taget 500 kroner fra mine 13.000, for simpelthen at kunne handle lidt ind. Jeg har tænkt på at købe 15 pakker rugbrød, noget jeg skal bruge til min, nye næste YouTube-channel. Så jeg vil ikke begynde at handle helt vildt ind nu. Jeg vil bare handle, begynde at handle ind. Jeg tænkte på at købe 15 poser pasta. Men hvorfor ikke købe noget rugbrød til fryseren? Det kan jeg da mindst bruge, om jeg ikke gør den her YouTube-channel eller ej. Så. Yes, jeg har lavet sådan en lang indkøbsliste her med 15 poser pasta. Alt muligt, jeg skal have. Fra omkring mandag den 6. Jeg tænker på at starte mandag den 6. og så til helt til Sankt Hans med en ny YouTube channel med ikke købt noget 50 dage. Jeg ved bare ikke om jeg skal gøre det, og det har også noget at gøre med hvor mange penge jeg har. Jeg kan ikke se, jeg har lige været på min netbank, fordi jeg overført 500 fra min opsparing til min husholdningskonto, fordi jeg er på vej til Netto nu. Jeg skal bare have lidt til i dag, men jeg tænker også lige købe 15 pakker rugbrød. Jeg er ikke begyndt at købe tonsvis af ting. Jeg køber bare lige, hvad jeg skal bruge i dag, og så vil jeg købe 15 pakker rugbrød, så vil jeg lige købe to par ekstra Netto plastikposer, jeg har to. Så jeg vil ikke begynde at tage min cykelvogn og cykelanhænger frem og min gamle mountainbike og alt muligt. Så det jeg skal have i dag, det kan jeg godt lige have. Og jeg skal ind og have to poser lakridser til 20 kroner, så... Yes, det er jo så langt til siden, at jeg må ikke engang ikke huske mit kode til mit hævekort, så jeg har to forskellige. Nu må jeg se, om det er den rigtige kode. Jeg har jo ikke brugt købt noget i 20 dage. Men jeg har sådan set klar, jeg er egentlig godt afsted nu, fordi jeg har ikke købt noget i 20 dage, så... Yes, jeg vil bare lige til Netto. Jeg har lidt flasker, jeg vil tage med. Men jeg skal lige have en tår vand ind og køre. Jeg har fået vand i hovedet. Jeg skal sådan set bare... Jeg skal lige skifte den her t-shirt til en anden måske. Til en 3X large. Så har det. Jeg skal lige til at vaske. Det kan også godt være, at jeg lige skulle købe to ekstra og sådan nogle 3X large t-shirt. Det gør jeg ikke i dag, og måske heller ikke på torsdag, for yes. Yes, der er lang tid til min pension kommer først tirsdag morgen. Ja, om en uge, det er jo tirsdag dag. Om en uge kommer min normale pension først. Så jeg kan ikke købe noget som helst. Jeg venter til næste uge, så man vil købe noget. Og skål. Jeg var lige ved at købe telt i nat til næsten over 3.000. Og så tænker jeg på at købe et billigere til 1.300-1.400 kroner. Og så tænker jeg på at måske at købe endnu billigere til 800. Yes, det endte med at jeg købte, så jeg slet ikke noget, fordi nu skal jeg nys. Fordi jeg har ikke nogen penge. De penge skal så trækkes på min kassekredit. Ligesom jeg gør nu, hvor jeg har taget 500, nej, det passer ikke. Jeg har taget 500 fra min opsparing. Jeg har tænkt mig at købe telt det her nat, og så trække pengene på min kassekredit. Så stiger mit afdrag, og så har jeg jo brugt penge på min kassekredit. Så jeg står heller ikke og skal på teltferie nu. Jeg har heller ikke penge nu til at købe campingmøbler og alt muligt mærkeligt.
Yes, jeg vil bare gøre videoen lidt kort. Jeg tror ikke, jeg vil uploade den nu. Det ved jeg ikke. Det kan godt være, at jeg lige gør det. Men kan I have en god ny uge? God tirsdag. Yes, det er nok en rigtig dårlig. Jeg gør altså heller ikke livet nemmere for mig at lave sådan en 50-dages YouTube-channel med ikke at købe noget. Det gør det ikke. Mit liv er altså ikke spændende, særlig spændende forvejen. Og yes, men kan jeg have min opsparing 1. juli, så er det jo ikke dårligt. Jeg har jo også mit penge nu på min opsparing. Og kan jeg også have det 1. juli, så er det jo ikke helt tosset, så er jeg selvfølgelig, jeg har ødelagt mit forår. Det har jeg. Jeg har ødelagt helt delen af mit sommer, så. Men jeg skal alligevel ikke noget. Jeg skal ikke ud og rejse. Og som sagt, jeg skal lægge 5.000 hver måned. Hver eneste måned skal jeg lægge 5.000 til afdrag på min lån. Det var så de ekstra penge, jeg skulle måske ud og hygge mig for at rejse. Så det skal jeg ikke i år. Men nu er klokken 9. Nu vil jeg stoppe videoen og cut.